Og så er det her Peter Seier Christensen, Nye Borgerlige. Tak for ordet. Så vidt jeg kan forstå, så mener Alternativet, at klima og klimaproblematikken er det vigtigste problem, vi har. Samtidig så vil Alternativet så fremme økologisk landbrug med et mål om at omlægge til fuld økologisk landbrug. Økologisk landbrug har et større klimaaftryk end konventionel. Jo, det har det. En konventionel landbrug. Så derfor vil jeg spørge hr. Rasmus Nordqvist, hvordan kan I forsvare at bruge og fremme en teknologi, som belaster klimaet unødigt i forhold til den teknologi, der ellers er til rådighed? Jamen, jeg synes sådan set, at spørgeren skulle tage et møde med Økologisk Landbrugsforening, fordi at de har ret mange gode løsninger til, hvordan man arbejder med klima og økologi. Hvis man hører min tale, så nævnte jeg både miljø og klima rigtig mange gange. Det nytter ikke noget, at vi forurener vores natur og vores miljø igennem et alt for intensivt konventionelt landbrug. Så vi kan både gøre noget i forhold til miljø og klima igennem økologisk landbrug. Hr. Peter Seier Christensen. Det var nok det svar, jeg havde forventet fra hr. Rasmus Nordqvist. Nu mener jeg, der er ret stor konsensus om, at økologisk landbrug har et større klimaaftryk end konventionelt landbrug, men lad os tage det en anden gang. Så i stedet for, så lad mig stille spørgsmål på en anden måde. Hvis det nu viser sig, at økologisk landbrug skaber udfordringer i forhold til at opnå de 70%, hvad vil Alternativet så vælge? Vil de vælge klima, eller vil de vælge økologi? Hvad er det vigtigste for Alternativet? Jamen, det er heldigvis ikke et valg, vi er nødt til at træffe. Vi står lige nu i en klimakrise. Vi står med en biodiversitetskrise. Vi står over for den 6. masseudryddelse på planeten af arter. Så skal vi altså handle. Så nytter det ikke noget at bruge forskellige pesticider, der dræber insekter. Så skal vi handle på det. Og man kan både omstille til økologi og gøre noget ved klimaet på en og samme tid. Og jeg skal med glæde komme ind forbi, nu har vi jo kontor tæt på hinanden, med de rapporter, der viser, hvordan så Nye Borgerlige kan blive klogere på det område.